Jamen det er jo, kære seere. Velkommen til. Det her det er jo Jegens Corner, så det er jo programmet, hvor jeg tager hul på showbiz, kan man roligt sige. Fordi det er jo typisk sanger, skuespillere eller andre kendtiser eller upcoming mennesker, jeg har på besøg her i studiet. Og så laver jeg lige et interview med dem, hvordan det går, og hvad er det, de har opnået indtil videre. I dag har jeg besøg af hende her. Vi to kunne ses igen, bare for en stund. Jeg kunne holde dig helt tæt og kysse din mund. Jeg kunne love dig, at jeg vil være din ven. At du trygt kunne tage afsted og komme tilbage igen. Vi to kunne ses igen, bare for en stund. Helt stille. Det er jo selveste Henriette Sonne. Så velkommen til dig. Tak skal du have. Det er jo dejligt at have dig på besøg igen, fordi det er jo faktisk næsten 3 år siden, jeg sidst har haft besøg af dig her i mit program, Jegens Corner. Og dengang kan jeg i hvert fald godt huske, at du havde en sang, som du forventede dig rigtig meget af. På spanden, tror jeg nok, den hed. På spanden igen. På spanden igen, ja. Hvordan gik det med den her sang? Jamen, jeg røg på spanden igen. Okay. Jamen, det gik sådan set fint. Mm. Den røg ud af det der DK4-show, okay. Og så blev jeg inviteret op i Mariehaven og lave den deroppe, og det var mega sjovt at prøve det. Blev den spillet i radioen? Og... Ja, den blev spillet en smule på P5, tror jeg. Okay. Jeg kan faktisk ikke rigtig huske det, hvis jeg skal være helt ærlig. Nej, men altså, den fik et lille liv, kan man godt sige. Ja, det gjorde den. Ja. Men det var måske ikke helt så meget, som du håbede på? Nej, altså, jeg var jo godt i gang, da jeg så blev bremset af... Ja, og det er jo det, vi skal tage ind på nu. Ja. Fordi der skete jo faktisk noget frygteligt. Du stod ude i køkkenet der, ikke? Jo. Så fik du lige pludselig et ildbefindende. Ja. Og det, der så skete... Ja, det må du heller lige prøve at fortælle. Jamen, jeg fik et ildbefindende, og jeg stod med et glas med noget is i, og så tabte jeg glasset, og så ville jeg samle det op, og så rammer jeg kanten af bordet med mine tænder, og slår dem ud, og rejser mig op igen, og er helt rundt på gulvet, og så besvimer jeg, og i det, jeg falder ned, så slår jeg i den samme kant, slår jeg kæben i. Så min kæb, den brækkede, og alle mine tænder røg ud. Og så, det var jo også bare så uheldigt, som overhovedet kunne være jo, fordi havde du bare besvimet ud på gulvet, så var det måske ikke helt så slemt. Nej, det er rigtigt. Så var jeg lige slået helt ud af kurs i et helt år. Hvordan var det, da du kom til dig selv? Der gik vel et stykke tid, inden du sådan lige kom Jamen, til bevidsthed igen, ikke? Jeg vågnede op, og min daværende kæreste var der, og vi kørte på hospitalet, og så blev jeg indlagt, og så blev opereret i næsten 5 timer, og blev flikket sammen igen, og vågner op, og har ikke nogen tænder i overmunden, og har sådan en skinne på, en tyskerskinne hedder det, og så startede der en lang... Tandkarriere. Det var ikke så, du ville blive tandlæser, eller hvad? Jo, lige før, ja. Fordi der var noget med, at da du så ligesom skulle have genopbygget alt det med dine tænder, og hvad ved jeg, der var noget med, at du havde jo ikke sådan et aftryk, vel? Af dine tænder. Nej, jeg vil kraftigt opfordre alle mennesker til at få taget et aftryk af deres tænder, fordi hvis uheldet er ude, så har man ingen mulighed for at genskabe det, man kalder fonetik. Fonetik, det må du lige forklare. Det er et fint ord. Det er det. Fonetikken, det er simpelthen betegnelsen for det, du siger, når du siger S, og T, din udtale. Okay. For eksempel, ikke? Og jeg kunne ikke sige S, og jeg kunne ikke sige T. Jeg kom mig rimelig hurtigt, og min kæber var hurtigt, for det starter i januar, det her, ikke? Der sker i januar. Mm. Og når vi når frem til marts, så var jeg egentlig ude og spille igen, og havde nogle kunstige, falske tænder på. Men hele den der videnskab med at genskabe min oprindelige fonetik, den var ret svær. Så også det fordi min kæber havde flyttet sig. Ja, så det er det der med, at der hvor man tror, man kan sige et S, der kan du lige pludselig ikke sige et S. Nej, det kunne jeg ikke. Eller hvad, ikke? Og det var meget tydeligt, fordi vi var jo i gang med at indspille den plade, jeg lige har udgivet nu her. Ja. Den var vi ved at indspille dengang, og den vi måtte simpelthen give op, fordi at jeg lastede noget så forfærdeligt. Ja, altså du, prøv lige at give nogle eksempler på det. Jeg skulle blandt andet synge den første single, vi smed sidste år i april. Jeg er helt fra mig derhjemme. Mm. Og der, mens vi indspillede den, der måtte min producer simpelthen stoppe mig, fordi jeg sagde, helt fra mig derhjemme, helt min far. Og det var umuligt, vi var bare nødt til at stoppe det. Og jeg var jo dybt frustreret, fordi jeg ville jo simpelthen så gerne i gang, og vi måtte bare vente.
Så det her, det sker i januar 16, og i november 16 får jeg indopereret mit implantat, og synger ikke længere helt. Og nu kan jeg sige yes igen. Det var ja. Altså, hvad med din producer, kunne han lave mig grine? Jamen, det kunne han faktisk godt, for det var bare mega irriterende, fordi vi kunne simpelthen ikke indspille noget. Og der er rigtig mange s'er i det danske sprog, det der er der jo i alle sprog. Så vi måtte simpelthen give op. Så du måtte simpelthen, hvad gjorde du så for ligesom, det var noget med tandlægen, der skulle rykke en millimeter til den ene side, eller hvad var det? Det var mere tandteknikeren, Bettina, hun var fantastisk, og vi sad med iPads med billeder af mine tænder, hun var jo så heldig, at jeg havde en masse pressefotos, hvor jeg står og smiler direkte op i kameraet, så vi kunne se, hvordan de så ud, og så prøvede vi så at genskabe dem. Så rent optisk er det jo nemt nok, eller... Det er i hvert fald nemmere, end det er rent fonetisk, fordi hvad der sker om bagved, det er jo en helt anden ting. Ja. Så det vil sige, at dengang, da hun endelig ramte det, så var du glad, for så stod du ikke der. Ja, så skulle jeg ikke sige pølse. Okay, men så havde du en lang kamp tilbage igen, kan man sige, til musikbranchen, ikke? Fordi så var du ligesom kommet lidt bagud igen, ikke? Jo, det var jeg. Altså, jeg hele tiden holdt mig lidt til den, og jeg var der også lidt ude at spille, og jeg arbejdede også. Men jeg skulle lige i gang igen, ikke? Altså, ja, der gik lige et stykke tid med det. Ja, det gjorde der. Og finde gejsten frem igen måske også, eller? Jo, altså, det var jo ikke værre end, at i den periode, hvor jeg ikke kunne lave noget, der skrev jeg jo sammen med nogle andre co-writer sangene til det her album. Der røg lidt mere ro på. Mm. Og det er jo også det der med, at du skriver ikke helt så meget selv, vel? Jeg vil gerne, jeg får altid startet op på noget, jeg har en melodi og et omkvæd, og så synes jeg alligevel, jeg mangler nogen til lige at skubbe det lidt på plads igen. Så det vil sige, at du skriver nogle sange selv, og så har du andre til at skrive nogle andre sange også en gang imellem? Nej, det er mere, at jeg får startet op på en sang selv, og så er der nogen, der hjælper mig med at lave den færdig. Der har jeg nogle rigtig dygtige co-writers. Okay. Ja. Så du er mere sådan en performer, kan man sige, frem for sangskriver måske? I virkeligheden er jeg mere en performer, end jeg er en sangskriver. Ja. Men jeg synes, det er sjovt at skrive selv og få strikket noget sammen, som ikke er andres musik. Jamen, det kan jeg selvfølgelig forstå det nok. Ja. Du opnåede faktisk at få en single, der blev spillet på B5, og som blev den mest spillet på B5, ikke? Ja. Det er bare meget, meget, meget glad og meget taknemmelig. Hvad var det for en sang? Jamen, det var en sang, der hedder Duften af raps, som vi udgav i april i år. Okay. Og selvfølgelig også på det rigtige tidspunkt. Ja. Fordi det var en forsang, der handler om duften af raps. Ja. Nogle siger, at raps stinker af kattetis. Ja. Det synes jeg ikke. Jeg synes, det dufter ganske fantastisk. Fantastisk, ja. Ja, og så vi sendte den ind til B5, og de var glade for den, når den blev spillet rigtig meget. Og det var mange uger, ikke? Jo, den blev spillet i 2 uger. Nå, 2 uger? Ja. Okay, men så er den garanteret også blevet spillet efterfølgende, bare sådan... Ja, den lå som nummer 1 i 2 uger, og så, jeg ved ikke, over et par måneder blev den spillet rigtig meget. Nemlig, og det var dejligt. Så det var en lang periode, ja. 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 Henriette, så må vi jo hellere høre den her sang. Ja. Du har så ikke en decideret musikvideo på. Det er nogle billeder, der kører, ikke? Ja, men det var så fantastisk, at folk begynder at sende mig billeder af deres rapsmarker fra hele landet. Ja. P5's lyttere. Og til sidst så tænkte jeg, men så kører vi den vej, så opfordrede jeg via Facebook folk til at sende billeder, og det væltede ind rapsbilleder. Okay. Og så lavede jeg en lille video af alle de her billeder, og skrev, hvem den var fra, eller hvem billedet var fra, og hvor det var taget henne, som ligger som baggrund til melodien og til sangen. Jamen, så lad os da lige se den her på skærmen. Ja, lad os det. Kommer her. Der er lyserøde blomster på mit kirsebærtræ. En solsort bygger red af Carl Nielsens tag. Forår, forår, forår.
som konfirmanderne i kirken, for en helt ny start. Nu er det endelig de gule markers tid, hvor duften af raps kalder minderne fra til Nørsøby fra Skovmose Strand. Her fik vi så duften af raps. Og Henriette, ja. Dit nye album, den udkom jo i maj her i år. Det er rigtigt. Ja. Hvad er det for et album, hvis du ligesom skal beskrive den lidt? Jamen, der er mange, der spørger, hvad er det for noget musik, du laver? Og så er jeg simpelthen så fri at sige, det dansk musik. Det er rigtig svært at kategorisere det, og jeg er ikke så vild med den der kategorisering af musik. Nej. Om er det dansk top, er det dansk pop? Det ved jeg ikke. For mig er det dansk musik. Det er ikke heavy rock. Nej. Og det er heller ikke polka. Nej. Det er dansk musik, og i virkeligheden vil jeg nok kalde det for dansk pop. Okay. Ja. Ja, ja. Ja. Super godt. Der er noget med, at du faktisk har spillet koncert. Du begyndte at spille på en anden måde. Og hvad er det, du mener med på en anden måde? Jamen det er jo, at vi tager ud og spiller albumet, og vi laver små koncerter udelukkende original musik, blandet ind med et par få lidt sjældnere covernumre, fordi vi ikke har nok til 90 minutter af originalerne. Men det er en anden måde at optræde på for mig. Jeg er vant til at spille festmusik og få folk i stemningen op på bordene. Og det er jo det musik, folk de normalt kender. Det er det, du kender mener de med numrene, festmusik. Ja. Så det er sådan lidt andet at stå og spille sin egne nummer, og man er sådan mere på vagt. Du blotter dig lidt. Ja, man bliver lidt nøgen af det, ikke? Og kan folk nu også lide det. Men det bliver taget super godt imod derude, og det er virkelig dejligt. Og nogen synger med på duften af raps, ikke? Hvor man tænker, wow. Ja, fedt. Ja, det er fedt. Ja. Så du glæder dig ind til, at du har udgivet så mange sange, så du kan tage et helt 90 minutter kun med din egen sang. Det håber jeg da på, at jeg kan næste år. Allerede næste år? Ja. Jamen, så der er jo ikke så langt frem i tiden, vi snakker om jo. Nej. Så, det er også noget med, at du lige har spillet koncert i Skagen. Ja. Og det er noget også på en lidt speciel måde, hvor man kan sige, der kan folk bare komme og ønske en eller anden sang. Ja. Og så skal du bare kunne den. Ja. Og jeg tænker, jamen hvor mange sange er der findes? Der findes jo flere hundrede tusind sange, ikke? Kan man så bare lige huske alle dem? Så jeg tænker, det er jo en mere eller mindre umulig opgave, tænker jeg jo. Vi opfordrer folk til det. Vi har spillet 4 dage i streg på Vies Værtshuset. Det er også derfor, jeg er lidt hæs lige i dag. Jeg er lige kommet hjem. Og undervejs fra kl. 22 til kl. 01,
så spørger vi jo, snakker med folk, hvor de er fra, og hvad de kunne tænke sig at høre. Og så kommer de jo med en masse opfordringer. Men hvad så, når du står i en situation, hvor du slet ikke husker teksten på den der sang, de nu har opfordret? Jamen, jeg var så heldig, at torsdag aften, der havde jeg en trommeslag med, som lige fandt den på telefonen, og så sang han den. Det var Buster. Okay. Og andre gange var det nummer, som man godt kan huske tilnærmelsesvis, ikke? Okay. Det er mest omkvædet folk, de vil høre, og så... Nå, okay. Ja, så... Men det er alligevel lidt modigt, synes jeg. Ja, det er en anden måde at optræde på. Ja, ja. Det må man sige. Nu er der noget, vi kan sige, hvor du skal til at optræde, for du skal tage din lille shotsglas her med fiskesovs. Det er simpelthen så tarvligt. Det er jo sådan noget, jeg er begyndt på her i Ice Corner, og det er jo, altså man kan sige, det er hverken for min skyld, for jeg synes egentlig heller ikke, det er sådan helt vildt fedt. Og jeg skal det er nok lige flytte min bil, den holder... Ja, men det skal ikke lige være nu. Nej, men jeg tror, seerne, jeg tror, de godt lide det. Jeg har på fornemmelsen, at de godt kan lide det. Yeah. Fiskesovs, det er jo noget, man bruger i noget madlavning, hvis man skal lave en eller anden gryderet og et eller andet. Ikke? Og så der smager det jo rigtig godt. Men her har vi bare hældt det rent i glasset. og der er det sådan lidt anderledes, at skal smage på det, kan man godt sige. Det smager måske ikke helt så godt. Henriette, hvis du ligesom skal dufte til det, hvad synes du duft er? Jeg vil helst ikke sige det på fjernsyn. Nej. Fisk. ja, det er selvfølgelig meget logisk, ja. Ja. Så det er bare det, du synes, det ikke dufter. Helt frisk fisk, måske. Nå, Henrik, skal vi bare skåle for det og se, om vi kan overleve det? Jeg bider den lige over i mig. Helst en. Skål. Skål. Vi for helvede. Ej, hvor er det ulækkert. Nej, hvor er det ulækkert. Det er jo simpelthen så tavlig, du er. Ej, hvor er det ulækkert. Så er jeg også tavlig over for mig selv, jo. Hvor er det lukker, man. Det stinker jeg jo. Er fisk resten af dagen? Ja, det er rigtigt. Føj, hvor er det ulækkert. Ja. Det var noget vemmeligt noget. Ja, men så er det jo det, du kan jo altid huske mit program, så kan man... Du kan altid huske, at du var med, jo. Øj, mand, det kører lige. Det går ikke sådan i glemmebogen, kan man sige. Ej. Nej. Hvordan føler du det lige nu? Jeg er glad for, det overstået. Ja. Og at jeg er blevet beriget med smagen af fiskesovs. Ja. Er det noget, du sådan kunne tænke dig at indføre det hjemme, når du har gæster? Sådan lige, du ved, forestil dig lige line op med sådan en shot, så bare en anden, der putter lige fiskesovs i. Og så kan man så se... Det er svært at skjule, hvem der var, der fik fiskesovsen, kan man så sige, ikke? Det tror jeg faktisk, jeg vil prøve næste gang. Ja, det er faktisk noget, jeg prøver ligesom at indføre lidt her i Kærlig Danmark. Det er det der med, at man kan bruge det til en festlig lejlighed. Det er ligesom de der jelly beans, man kan få, og så nogle af dem ligesom er bare ørevoks eller sådan noget. det er rigtigt. Ja. Nå, Henriette, ved du hvad? Vi skal jo have fat i din nye sang. Ja. Det er noget med, at vil du være min kæreste, hedder den. Ja. Også en rigtig god sang. Tak. Og jeg synes lige, vi skal prøve at vise den på skærmen. Vi får ikke fulde længde, fordi du har faktisk kun lige fået lagt en lille snas op af den en minuts tid. Eller lille teaser, eller ja. En lille teaser er det. Så lad os lige prøve at høre den her. Skal vi være sweethearts? Solen den kommet for at blive.
Vil du være min kæreste, hed nummeret her med Henriette Sonne. Og Henriette, hvad er det for en sang, den her? Altså, er det dig selv, der skrev den, eller er det en anden, der skrev den? Det er overhovedet ikke mig. Jeg har engang skrevet et komma i den. Nej. Men det er en, der hedder Peter Friisnes, der har skrevet den. Okay. Så han har været med til at skrive blandt andet Duften af Raps og en anden sang, der hedder Kilimanjaro, som er på min plade. Ja. Og sagen er den, at når jeg skriver sangen, og jeg ved ikke, om det er en klassiker, men så er det som regel sådan lidt romantiske stillesange. Ja. Og min producer, Søren Jacobsen, sagde, vi skal have en frisk sommersang. Vi mangler, kan du ikke gå hjem og skrive det? Ja. Jeg bare, Så ringede jeg til Peter og spurgte ham af, om han ikke kunne lave en frisk sommersang. Og det gjorde han så. Jamen, dagen efter, også kom glad så. Med, ja, og så, jamen, så røg den med på pladen. Mm. Henriette, jeg har jo allerede forslag til, hvad du kan skrive om næste gang. Du kan simpelthen skrive om Jegens Corner, hvor de byder på fiskesovs. Duften af fiskesovs. Smagen af fiskesovs. Ja, det kunne være en mulighed. Det var helt klart en mulighed. Nå, der er også noget med, at du faktisk har flyttet tilbage til Sønderborg. Ja. Igen. Ja. Du boede på Sjælland før, ikke? Nej, jeg boede på Fyn. Var på Fyn, ja. Det var sådan, det var. Ja. Ja. Min søn, han har gået på efterskole, på Ringe Efterskole. Ja. Og i det år, hvor han gjorde det, der tænkte jeg, nu prøver jeg at rykke for at se, hvordan det var at flytte væk fra det vante. Mm. Og lidt mere centralt i Danmark. Ja. Der er en halvanden time til alt fra Fyn. Ja. Der er ja. Langt fra Sønderborg. Ja. Men nu har han flyttet tilbage igen og har afsluttet sin efterskole, og, okay. og jeg har prøvet det, og jeg fik faktisk hjemvej. Nå? No. Det okay. gjorde jeg. Det må jeg indrømme. Ja, okay. Jamen altså, er du så blevet taget godt imod i Sønderborg? Meget. Ja. Rigtig meget. Det var ikke sådan, at de stod med flag og alting. Nej, dog ikke. Jeg var jo, altså, hvis ikke man lægger det på Facebook, så er det jo ikke sket, så jeg måtte jo på Facebook skrive, at jeg var flyttet tilbage til Sønderborg. Ja. Og der kom der en masse søde kommentarer og velkommen hjem, og vi har savnet dig. Og det så bliver... kom de med flag. Det gjorde de. Ja, ja, super godt. Jamen, det er jo dejligt. Men det er også noget med, at efter du ligesom har kommet ud med alle de her sange, og det er blevet spillet meget på B5 og sådan noget, så selv her i Silkeborg, der blev du genkendt, ikke? Det gjorde jeg faktisk. Ja. Men det var virkelig, virkelig, virkelig tilfældigt. Og ind og købe en is i en kiosk på Sydals, hvor en dame fra Silkeborg arbejder. Okay. Og hun sagde, at det ikke er dig, der har lavet den der duften af raps. Mm. Og den havde hun hørt på Radio Silkeborg. Nå. Der var paf. Ja. Ja, det var virkelig sjovt. Så voksede du lige en meter? Ja, eller jeg blev stået, jeg fik måske munden. Så jeg sagde bare fedt. Ja, ja. Det er da dejligt. Ja. Det er dejligt. Sådan nogle oplevelser skal man da have nogle flere af. Ja da. Men det kommer selvfølgelig også i fremtiden nu, når du bliver spillet så meget, som du gør, kan man sige. Det håber jeg da. Nu ligger, ved du med min kæreste jo, som boble på P5. Nu håber vi, at den ryger ind på danstoppen. Det kunne være sjovt. Ja, det kunne da være rigtig, rigtig fedt. Ja, ja. Hvis der er noget, Henriette, du ville have gjort om i dit liv, hvad skulle det have været så? Hvis du nu bare kunne sige, jeg må få mit ønske opfyldt, jeg kan ændre lige, hvad jeg vil. Hvad skulle det så være? Ej, hvor er det et tarveligt spørgsmål. Ja. Jeg tror faktisk ikke, jeg ville lave noget om. Nå, okay. Måske ville jeg have valgt at gå i gulvet, i stedet for at ramme bordpladen. Det tænkte jeg nemlig også lige på. Den oplevelse ville jeg gerne have været foruden. Ja. Og måske er der en mening med det. Jeg er jo, altså... Jeg er der blevet, altså man bliver også påvirket psykisk af sådan noget, ikke? Og jo, what doesn't kill you makes you stronger-agtigt. Men det vil jeg nok. Så vil jeg lige have styret. Altså uanset hvor meget man prøver at være positiv, så er det jo nok svært at finde det alt for meget positivt, det der lige med tænderne der. Afgjort. Ja. Så det var nok det. Så det var det, du ville ændre. Der er slet ikke noget musikalsk, hvor du kunne tænke, jamen altså, hvis jeg bare lige havde gjort det jamen, der. Ved du hvad, jeg er lige blevet 51, og jeg tænker, jeg har jo ikke 100 år tilbage at leve i. Det går jeg i hvert fald ikke ud fra, medmindre jeg drikker litervis af fiskesovs. Ja, det er nemlig det. Så kunne det godt være. Det kunne godt. Ja. Jeg kunne godt tendere til at sige, at jeg ville være startet noget før med at prøve at skrive mit eget. Ja. Men omvendt, så ville jeg jo ikke være den, jeg var i dag, hvis jeg havde lavet noget om, kan man sige. Vel? Og jeg er rigtig glad for min erfaring. Jeg har optrådt i 37 år. Og jeg tror ikke, at det ville gøre noget godt, hvis ikke jeg havde gjort det. Nej, nej, nej. Så nej, ikke musikalsk. Jeg vil ikke lave noget om. Nej. Jeg vil måske have lært at læse noder. Ja, det er ret svært, er det ikke det? Jo. Altså, det er noget, der tager rigtig lang tid at lære. Jeg bliver lidt utålmodig, når jeg skal spille efter. Men har du prøvet det? Ja, det har jeg. Jeg har gået til klaverundervisning et helt år. Nå,
Så, okay. Men det var, jeg brugte mit gehør mere. Altså, jeg kunne spille ja. Med temaet fra Matador, men efter gehør. Ja, så du kiggede ikke så meget på noget? Jeg ville nok slå mig hårdt over fingrene. Men det lyder meget rigtigt. Ja, okay, okay. Men, jamen, de ser altså også meget forvirrende ud, de der noder, synes jeg. Ja, altså, der er også der mange af dem, ikke? Jo, altså, ja. Men det har jeg heldigvis lært, eller sagt til mig så, det gider jeg slet ikke at bruge min tid på at lære. Jeg har også givet op, det må jeg lære om. Nå, men noget, vi skal lidt mere i den alvorlige afdeling, fordi du har faktisk mistet din mor her for ja. Ikke så lang tid siden. Hvornår var det? Hun døde i oktober. Okay. Sidste år. Ja. Ja. Og din far havde du jo ikke... Han døde i 94. 94, ja. Ja. Så det er mange, år siden. Ja. Så hun har jo trods alt været der i mange år. Ja. Haft nogle gode oplevelser forhåbentlig. Det er jo hende, der har oplevet, at jeg har fået børn. Og ja, så jeg, vi var meget forbundet. Ja. Så det var... Hun var gammel. Hvor gammel blev hun? 88. Oh, og det er jo også ikke en høj alder, super høj alder, men ja. Det var da i hvert fald acceptabelt, kan man ja, sige. Ja, det må man sige. Hun blev hurtigt. Hun skrumpede bare ind til sidst, og det gik meget stærkt, synes jeg. Mm. Ja, heldigvis. Men havde hun sådan ligesom opgivet liv til sidst? Ja, det havde hun. Ja, okay. Det havde hun. Hun kunne ikke længere klare sig selv i sit eget hjem, og så kom hun på plejehjem. Okay. Og der gik det bare... Ned ad bakken, så gik ned ad. Ja. Men det er vel også et eller andet med, hvis man så først kommer væk fra sin vant omgivelser derhjemme ja. Og sådan ja. Nogle ting. Hvis man så ikke lige får fundet en masse andre mennesker, man kan ja. Hygge sig lidt med og have det sjovt med. Ja, det er jo ikke i den alder, man sådan starter nej. Nye tøseklubber. Og... Nej, det er jo det. Nej. Så kan det måske hurtigt gå ned ad bakken, og man mister livsglæden og ja. Sådan nogle ting. Ikke? Ja. Så det er jo det var altid hårdt at miste sine forældre, kan man sige. Det er det. Det er et hårdt slag. Ja. Det er det. Henriette, ved du hvad? Jeg vil sige tusind tak, fordi du medvirker i mit program. Det har været en fornøjelse. Tak. Det har også været en stor fornøjelse det meste af tiden. Det meste af tiden, ja. Altså, jeg synes, at du er rigtig stor fornøjelse, da du drak fiskesov. Ja, ja. Det tror jeg gerne. Tak, fordi jeg måtte komme. Jamen, det var så lidt. Og til alle jer fantastiske mennesker derhjemme. Jamen, altså, måske her i sommervarmen, så kan det godt være, hvis I lige skal op på duberne, så lige tage lidt fiskesov, så kommer I i hvert fald helt op i det høje felt, kan man sige. Men en ting er sikkert, jeg er i hvert fald tilbage på jeres skærm i næste uge igen. Samme tid, samme sted, så hygge jer. Hej hej. Nå, Henriette, det gik jo godt. Ja, det gjorde ja. Det. Gjorde det. Altså. Og som sædvanligt, så har jeg jo altid godt råd til dig. Det ved du jo godt. Det har du også prøvet sidste gang, du var på besøg. Ja, man kan også godt bruge det lidt. Ja, det er jo det. Vi skal lige have dig sådan lige lidt mere med på noget end nu, ikke? Når du optræder næste gang, du skal have lavet sådan et kæmpe, kæmpe billede, der skal stå om bagved dig. Et kæmpe stort et. Ikke? Og det skal være billedet af en helt reol fyldt med vinylplader. Fordi vinylplader, det er jo på vej ind igen, ikke? Det er jo blevet sådan helt trendy, ikke? Jeg er helt med. Ja, og når du så skal stå der på scenen, så skal du have stablet sådan nogle fire store stakke med plader, ikke? Og dem skal du stå ovenpå ja, fantastisk. Og synge. Det er der ikke nogen, der har gjort før. Lidt bøvle, når man skal pakke sammen igen, ikke? Ja, men det kan være, du kan lige få nogen til at gemme dig. Det betyder ikke så meget. Skal vi skåle for måske dit kommende trend? Ja, lad os prøve det. Skål. Skål.